Jeg skal vise, om to linjer er ortogonale på hinanden. Det vil sige, om de er vinkelrette. Og det kan være at bruge den her formel heroppe. Som bagefter så skal vi minus 1. Gør den det, så er de ortogonale. For at finde P2, eller P anden, det gør vi altså i A1. A1 i anden. Plus 1 i anden. Det giver P. Så siger vi Q i anden. Det gør vi på samme måde. Så Q er hernede. Så siger vi det samme. Minus A i anden. Plus 1 i anden. Så giver Q. Nu skal vi lægge de her to sammen. P og Q sammen. Så nu ser det sådan her ud. A1 i anden plus 1 i anden. Minus A2 i anden plus 1 i anden. Med, der har vi på den anden side lige sig der heroppe. Sammen med at regne den her ud, så vil det nemlig give, så samler vi ledene. 1 i anden giver 1, plus 1 i anden giver også 1, så det giver 2. Så har vi 1 A1 i anden, og vi har 1 A2. Således. Vi har præcis det samme herovre. Regner den her ud også, så vil den faktisk bare give plus A2. Således. Regner vi nu den her ud, så kan vi bruge vores kvadratsætning. Det lyder på, at har vi en parentes i anden, så laver vi bare parentesen en gang til og ganger alle væk. Sådan der, sådan der, sådan der og sådan der. Den her gang det der, det giver A1 i anden. Det der giver minus A1, 2. Det der giver også minus A1, A2. Og det der giver plus A2. Det vi så har tilbage nu, vi skal lige ud, så vi kan skrive det hele. Der vi har på venstre side har vi A plus A1 i anden plus A2 i anden. Og lige med, der har vi der hernede, som jeg har regnet ud, A1 i anden minus A1. Og fordi at minus A1, der har vi to af de samme nede, så kan vi bare minus med hinanden. Så vi så har minus 2 A1 A2 plus A2 i anden. Og nu løser vi bare faktisk ligesom en ligning. I har både A1 i anden her og A1 i anden her, derfor går de ud med hinanden. Og vi har også et A2 i anden og et A2 i anden, derfor går de også ud med hinanden. Det vi så tilbage, det er, at vi har 2 her, og lige med på den anden side, 2 A1, A2. Og for at isolere A1, A2, så dividerer vi med minus 2. Og det skal vi også huske at gøre på den anden side lige med det samme. Det vi så får, det er herovre, der får vi så A1, A2. Og her får vi minus 1. Og det er det samme som det her. Fordi det giver minus 1, så er de lige også vinkelrette på hinanden, som de så er her. Og det er så med beviset.